Velkommen til Gaming Master Matti. I dag, der skal vi ikke spille noget, eller jo, det skal vi. Men det er jo ikke et spil, eller det er det måske. Det hedder Geogazer. Det her spil, der gælder ud af, at du bare falder ned, eller ikke falder ned, men sådan starter et random sted, og så skal du sådan gætte i hele verden, hvor du er henne. Og det er selvfølgelig ret svært, fordi det her, det ligner ret afrikansk, måske. Og så hernede har man en map, nede her ved hjørnet. Så vi skal bare sådan finde skilte, hvad for et sprog det er, eller noget sådan. Så ja, det bliver challenging. Altså det her, det kunne godt være Kenya måske. Hvor Kenya... Nå, det er lige her. Måske Kenya. Måske Zambia. Zambia er nede i Afrika. Det var Australien! Ej, hold op. Det var svært at gætte. Okay. Lige nu kunne det godt være måske Mexico, eller måske Texas i Amerika. Det kunne også være Arizona. Jeg skal lige ned til den der by, og så kan jeg måske se skilten, hvad der står af det. Hvorfor kan jeg gå hurtigere end bare det her? Der står ikke noget ved skiltene. Altså, måske, det kunne også være Chile. Måske Argentina, Mexico. United States er også ret meget tørt. Altså i det her område. Men herover er det mere græssødt. Jeg tror, jeg bare gætter på Mexico. Yes. Det var Grænland. Hold op. Jeg har det her at spille på, på engelsk, så det står ikke på dansk. Så jeg skal nok sige, hvad for land det er for jer, som der ikke kan læse engelsk. Hvorfor skulle de blurre det der? Altså sådan. Det er Groningen. Groningen? Hvad står der der? Ej, hvorfor er det det der sort noget? Groningen. Er det ikke Danmark eller Norge? Norge. Jeg tror godt, at det kunne være Danmark. Jeg gætter på Danmark. Hey, det var rigtigt! Ej, min første en i videoen. Og det her, det er min nummer to runde. Hold da op, det er en ny rekord. Okay. Det her, det kunne godt være Spanien. Altså, nogle steder i Spanien, der er det sådan tør, ligesom over ved Madrid, og så heroppe med, og så Zaragoza, det er også ret tørt. Eller... Hov, her står, kan der stå noget. Toptan, Perrake, Teixeira ve Satis, Yeri. Ja, det er i hvert fald så ikke Spanien. Ada. Adnan Menderes Meslecki ved den gen... Jeg kan ikke læse det. Kunne det have været Tjekkiet? Jeg tror, jeg gætter på Tjekkiet. Tjekkiet. Oh my god!
Det er faktisk ret amazing det her. Hvor god jeg er. Okay. Det er godt nok et store hoved eller kranje af dyr. Okay. Er der noget her? Et skilt, som der kan stå, hvad for et sprog det er, eller nej? Hvad stod der? Der stod nummer 60. 60. 60. Ja, det kunne jeg ikke få noget hjælp af. Står der noget her? Nej, der står 200 meter og 600 meter. Det hjælper mig heller ikke. Hey, altså, hvem kan så gætte det her sted? Altså, det kunne godt være Sweden, altså Norge. Eller. Hvad skal jeg sige? Hvad for langt kan det her være? Altså, det er lidt, måske lidt tørt, eller ikke tørt på den måde, men altså, jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror, det er Norge. Eller nej, Sweden. Nej, jeg var... Oh my god, hvorfor skulle jeg skifte land? Jeg var i den rigtige en. Men så var det den anden. Ja, det er noget, som jeg ikke kan læse. Hvis der er nogen, som der er arabisk i min kanal, så kan de godt læse det der. Jeg ved nu et sprog, det er. Hvad kan jeg? Eller måske er det kinesisk, eller japansk, eller koreansk. Står der... Jeg tror måske, det er Iran. Det var Mongoliet. Okay. Den her, den får jeg 100%. Det er Norge. Det var Danmark. Ah, det var oppe i Grønland. Grønland er jo af Danmark, så. Oh my god, man. Okay, live. Champions. Bar, café. Det er Sydamerika. De taler spansk. Ligesom mig. Og ja, man. Ja, men så er det bare, hvor i Sydamerika. Altså, det er alle lande. Undtagen Brasilien, som der taler spansk, i Sydamerika. Det kunne godt lide Mexico eller Peru. Jeg tror, det er Mexico. Det var Albania. What the hell? Det er jo næsten... Det var spansk, var det ikke? Det var spansk... Oh my god. Ja, det her, det er 100% Afrika. Men hvor er Afrika? Afrika er jo en hel kontinent. Altså, der er ikke så meget græs, der mere det her træ, det er grønt. Det kunne godt være Nigeria. Eller Etiopia. Måske er jeg heldig, og der er et skilt på. Nej, jeg tror, jeg bare kan det der. Det var Botswana. Botswana, okay, det er et mærkeligt navn, men det er også helt fint. Det her, det må være Europa.
Fordi altså det, det kunne ikke være A. Okay, her står der. La Velle Bruno. Es Bruno. Er det finsk? Nej, det tror jeg ikke, det er. Rappel. Rappel? Okay, okay, hvordan ser han her ud? Er han finsk? Hvordan ser han han ser, han er hvid, et hvid menneske. Det er der i mange steder i hele verden. Det kan jo ikke hjælpe mig. Okay. Guingueta. Guingueta. Tapas. Plato. Hur. Hur. Burgers. Fites. Glastes. Okay. Okay. Det er... Det kunne måske være... Ej, jeg tror, jeg gætter på Finland. Det var Frankrig? Oh my god, hvordan kunne jeg tage den helt forkert? Jeg gik godt i starten, men så nu går jeg bare nedad. Og det der, det er godt nok meget nemt at læse. Man skal bare være det der sprog, så kan man læse det. Ej, er det der en Lamborghini? Nej, joke, det er det ikke. Oh my god, Subway. Okay, det har været... Altså, menneskerne, de er hvide. Så må det jo være Europa. Eller nogen steder i Asien. Eller i Asien er det, der er nogen hvide. Men hvor kan det have været? Altså, det kunne måske godt være Polen. Polen. Polen, oh my god. Det var Rusland. Det, som jeg mest hader. Det skal lige være det. Oh my god, man. Okay, ja. Det som jeg har ingen idé, hvor jeg er henne. Altså, de der hus, de er godt nok lille. Her står nu. Kommune. De Rudo. Visunti. Uffici. Teknoko. Ingen idé. Er det ukrainsk, eller hvad? Eller er det... Serbia. Hvor kan det være? Måske kunne det også være Østrig. Jeg gælder på Østrig. Det var Italia. Italiano. Mamma mia, pizzeria. Ja, det er Afrika eller Asien. 100%. Med sorte mennesker. Det kunne være Indien. Det er Indien, håber jeg. Det var Bangladesh. Det var lige det land, som der er lige inde i Indien. Hvordan kan jeg gætte det? Oh my god, jeg tænkte også, hvis det var Bangladesh, men nej, det var det så ikke. De her bjerge, de er meget store. Og herover er der et skilt. Okay, der står. Kan jeg gå tættere på? Access Sector. Powell, er det England, eller hvad? Ej, de her bjerge, de er ikke engelsk. Engelsk, det er jo ikke engang et ord, eller et... Det kunne også være Canada, der taler de også engelsk. Jeg tror, det er Canada. Det var Andorra. Andorra. Jeg kan ikke mange lande på dansk.
Kun nogle få. Det er mest på engelsk, jeg kan. Andorra. Det er jo lige det, som der er lige midten af Spanien og Frankrig. Puh! Altså, hele den her verden, kunne det sted, hvor jeg lander på, være? Altså, der er jo sådan 159 steder i hele verden. Ej, det er godt nok meget græs, de har i, i Libya. Oh my god, det er så flot. Verden er så flot. Og Hong Kong? Det her, det er Korea, hvis du, hvis I ikke vidste, hvad det eller hvor det var henne. Og så det her Sri Lanka. Og hvis I ikke vidste, så de her øer hernede, de er faktisk franske. Det vidste I ikke, hvad? What? Der er en by, som der hedder Saint Paul. Og Paul er faktisk en alien i en film. Som der er ret gammel, faktisk. Og så er det her også fransk. Nå. Men så tror jeg, at det her det er videoen for i dag. Jeg håber, at du har kunne lide det. Og give en god like og subscribe. Og, og hvis I ser part 2 af mig, som der prøver min bedste i geogasser. Så kan I give en god like og 2 likes, og så vil jeg gøre episode 2. Og hvis I vil have det her spil, det er faktisk helt gratis. Du skal bare gå ind i Google og skrive geogasser. Så skal du logge ind i din konto. Du skal lave en konto. Og så, ja, det er jo så alt. Jeg håber, at I har en god dag, og farvel. Farvel.